Action! Og god dag igen. Velkommen til Mokko TV. Vi er på live igen her. Lørdag sent aften. Den 12-13. oktober. Det ved jeg ikke. Jeg skal lige have en rigtig briller på her. Ja, klokken er 9. Klokken er 9 lørdag aften, og vi sender selvfølgelig ikke live, det er noget jeg siger. Det er klart, det her det er video til min YouTube kanal, der hedder Mokko TV. Og jeg er som bekendt ejer Mokko TV. Jeg hedder ikke Mokko, jeg hedder John Olsen. Selvom folk de kalder mig Mokko, det er jo børn, der synes det er sikkert det er sjovt at kalde Mokko. Ja. Men jeg vil lige finde ud af dato, der er så. Ja, det er lørdag den 13. i dag. Det er lørdag den 13. Og jeg har simpelthen optaget 119 del Euro Truck video på dansk, har jeg simpelthen optaget siden tirsdag aften kl. 22. Ja, cirka kl. 22. Kl. 21.30, 21.22 gik jeg i gang med at lave en ny profil, der hedder Anton. Og Anton Transport, så det er lige lidt under... Ja, det er i hvert fald under 4 dage siden, så 119 dele. Jeg er også træt, og kan ikke dog nok læse her. Del 73 er på vej til Blåblod, så der er jeg over 45 dele bagud. Og jeg skal lige række lidt hårdt her. Vi er simpelthen TV. Jeg er simpelthen så træt af det her hår her. Det er mere eller meningen, at mit hår skulle være en halv meter langt. Så det skal af. Jeg vil rigtig gerne have andet, så må jeg så lave en video om, når nogen der vil hjælpe mig med at klippe mit hår af. Ja, men hvis der ikke er nogen ændringer sådan i min økonomi, jeg kan ikke gå rundt med et hår, der er flere meter langt. Indtil jeg venter på, at jeg får en bedre økonomi. Så jeg skal bruge 200-300 ret snart. Men der er hele tiden nogle mystiske ting, der sker. Ja, nu er mit køleskab, eller min fryser, er jo defekt. Jeg har mistet al min mad, og jeg har haft alt det kød. Så jeg har ikke mere mad i min fryser. Den er færdig, og temperaturen er alt for høj med køleskab. Jeg er ikke åbnet for meget, så hurtigt så den ud af. Ja, temperaturen er 7 grader. Den er alt for høj. Den er lige 2-3 grader for høj. Jeg lige skynder at putte den ind her. Temperaturen er 2-3 grader for høj med køleskab. Så jeg vil have mistet mit mad med køleskab også. Men der er altså et køle-fryseskab, et splitternyt, de passer, det de havde passer så bare, der har været nogen fra ejendomskontor her i fredags. Ja, det er lørdag dag, det er i går der har været, og de havde ikke på lager, men det passer så bare ikke i målen til det der skab og i højt. Der skal også være noget luft i toppen, så der bliver kølet ned og en mulig ting, så de vil bestille lidt. Men det er faktisk, jeg vil afsted på mandag og fortælle faktisk, at mit køleskab altså også gået stykker. Om de har en nødkøleskab, så jeg kan da mest køle mit mad ned. Det er klart, jeg kan ikke gå og vente til på fredag til at få, men det kan jeg så også. Jeg har jo selvfølgelig jeg har honning og syltetøj og sådan nogle ting, der ikke skal være køl. Jeg har også lidt dosemad, så jeg skal nok overleve indtil på fredag. Og jeg har jo også en ost. Jeg har også nogle ting, der måske ikke lige... Ja, det er jo ikke nogen video om min ost. Så jeg har ost her. Jeg har sådan en hel ost, der er pakket ind. Jeg tror godt, den kan tåle 7-8 grader. Jeg har også noget rejeost og sådan noget løg. Det er slet ikke åbnet, og helt ny smør. Lad os skynde at lukke igen.
Men det hjælper jo heller ikke, at min lejlighed er 30 grader varm, det er klart. Så min lejlighed har været lige så varm som sommer de sidste par dage, hvor det var jeg gået kogt 100 dage. I en lejlighed, der er mellem 30 og 29 og 33 grader varmt. Den har været op på nok 30 grader i dag også, i går og sådan noget. Det er rigtig varmt, og det er faktisk om 14 dage er det en vinter, så det, ja, det er jo ikke meningen, der skal være 25 grader i oktober. Ja, jeg beklager meget. Jeg har ikke andre muligheder for op. Jeg vil godt have de truck simulator videoer, vil jeg godt have online på mit Monko TV. Når de truck simulator, de ligger online, de kommer til at ligge der så for altid. Og jeg har ikke nogen planer om at lukke Monko TV. Ja, men jeg har jo en anden side, jeg har aldrig haft planer om at blive sådan mega kendt. YouTube, der er millioner, der skal se mit video. Det har aldrig været meningen af alt det her. Ja, alt det amatørvideo, jeg går og optager som det her. Det har ikke været meningen, at det skulle vises for flere millioner mennesker. Så, men det bliver det jo heller ikke nu, men det er også fordi, jeg har jo rigtig mange videoer. Jeg har jo snart over 4.000 videoer online, så det er jo også noget, det, der er også forskel på at have et par hundrede videoer også, eller 10.000 videoer, så ja. Men der kommer altså, jeg har altså 119 del video, som ligger klar her. Der kommer altså 50 mere. Men jeg har så mange videoer bag, jeg har altså lidt problemer med pladsen, fordi jeg fylder jo jeg fylder 4 GB en del, og det er 50 videoer, det er 200 GB. Så er jeg faktisk nået dertil. Jeg har faktisk lidt pladsproblem. Jeg kan jo ikke have 100 del video, jeg har ikke plads. Den her 2 GB. Den her 2 TB, og nu uploader jeg faktisk, for den må jeg ikke røre den. Den her, den er faktisk ved at være fuld. Og, men jeg har altså lidt tilbage på min gamle, jeg ved ikke hvor meget der er. Men mine game videoer, det er altså ikke nogen jeg gemmer. Men det er nogen jeg sletter, når de er uploadet, så sletter de det. Men jeg får flere og flere på, der er bagud, nu er jeg 50. Ja, jeg er 200 GB bagud af min YouTube videoer. Og jeg har lige valgt en ny tur på 5.000 kilometer helt ned fra Valencia i Spanien. Ja, op igennem Frankrig og Tyskland, op igennem Jylland, og så med færgen fra Hirtshals over til Norge, og så over Oslo, og så hele vejen op til Trondheim, og så tværs over fra Trondheim over til Sverige, og så op til Haparanda, en botnisk bugt, og så op nord til Kirkenes med en last. Den er klar, så hvis jeg skal køre det, det er der i hvert fald 6 timer. Det er, altså når jeg kører 3 timer, så er der 8 dele på mit hukommelsekort. Jeg har 32 GB på det her, og når jeg kører 3 timer, så er det 8 dele. Så kører den tur i morgen som dag nummer 5, så er der altså 16 dele mere. Men jeg skal også lige gå og tænke på, hvor meget jeg skal, hvor meget den serie, min Anton-serie der, min Anton Transport, hvor meget den skal fylde. Ja, jeg vil godt undskylde for jer, som ikke kan lide Euro Truck Simulator, og jeg har uploadet så mange, jeg ved det godt. Vi har ikke andre muligheder for en upload, som jeg gør der. Og det er klart, der kommer selvfølgelig ikke 200 Euro Truck Simulator film, kommer der ikke 200 hver eneste uge. De næste mange måneder frem, det gør der selvfølgelig ikke. Det er jo, jeg er godt klar over, det er sygt mange, jeg har uploadet, der er godt klar over. Men jeg vil godt have dem online, og jeg vil godt have dem liggende sådan cirka samlet, så jeg vil ikke bare uploade noget på døren nu, og så uploade dem over hele måned. Så man ikke kan finde dem samlet. Så, men jeg har altså også lavet de her vlog-videoer, der kommer altså også en nu. Ja, når den her er færdig, der kommer faktisk den her lige om lidt. Jeg putter ikke flere kø, så nu uploader jeg den her. Men der er altså 50 mere Euro Truck videoer på vej. Og ja, jeg skal i hvert fald have et bad og barbering i morgen søndag. Og så ved jeg ikke, om jeg kører Euro Truck i morgen. Men altså lige i aften her, så skal jeg så bare prøve at uploade så meget som muligt, mens jeg skal se Netflix.
Og jeg har fundet en, der er mange, der har anbefalet den, der hedder Strange Things. Den vil jeg simpelthen have. Og ja, 110 millioner. Ja. Ja, det er den der. Der er ikke noget... hvor har jeg den? Strange Things, yes. Men den der har jeg så tænkt mig at se. Jeg har bare lige... jeg har altså set starten af episode 1, har jeg altså set det et par gange. Men det virker bare sådan lidt mærkeligt. Det virker som en børne-Disney-film om nogle drenge, der sidder og spiller et eller andet brætspil. Og så et eller andet monster, der kommer ud. Jeg har altså set den begyndelse. Det er også fordi, jeg er så træt mange gange. Jeg har set den 3-4 gange, og derfor har jeg ikke set den videre. Det er åbenbart så ikke en børnefilm. Med nogle små drenge og et eller andet monster, hvor der er små minicykler og sådan noget der. Så det overgår jeg så ikke at se sådan noget lige nu. Jeg er altså 52 år gammel. Jo, jeg kan godt lide børne, nogle børnefilm alt muligt. Så ja, det er så derfor, jeg ikke har set den, fordi jeg simpelthen troede, at det er noget her i starten her. Ja, det er den der monster. Så sidder de der, de drenge, og de sidder og spiller det der spil, og så cykler han hjem. Det har jeg set så mange gange. Jeg har set 4-5, jeg har bare ikke orket at se videre, så er det træt. Ja. Kører der på vejen, og så ser han et eller andet monster, og så jeg har vi set lidt, jeg ikke huske det der. Så ja, jeg har så troet, at det var sådan en mærkelig børnefilm. Nu stopper jeg lige, jeg kan godt se forfra her. Ja. Gør den nu. Stop. Ja, men den har jeg så muligvis tænkt mig at begynde at se nu. Mens jeg uploader de her dele her. Ja, jeg har også... jeg har to bøffer, jeg stegte i går. Som jeg vil ikke begynde at åbne mere, det er også fra et køleskab. Men jeg lavede en video, der hedder min aftensmad, hvor jeg spiste de der bøffer. Men jeg startede faktisk 4 bøffer, 2 med en til. Men jeg tror simpelthen, at jeg prøver at varme dem op, men jeg er ikke så sulten nu, fordi jeg har spist rigtig meget bøf i forgårs og bøf, 2 bøffer i går. Så jeg tror, at jeg laver det som natmad. Jeg opvarmer de der 2 bøffer, jeg lavede i går, ved at opvarme til 90 grader. Så hvis de har ligget lidt for varmt nu, jamen, så får de i hvert fald 90 grader. Og jeg har et glas whiskysauce, og jeg kan koge nogle flere ris. Men jeg er altså ikke så sulten, jeg har spist mega meget. Jeg har set min natmadsvideo i går og i forgårs, har set, jeg har spist 2 bøffer og kæmpe bjerg og ris og kæmpe bobsauce og alt muligt. Ja, den skal ikke være for lang. Men jeg kom godt igennem natten, og jeg vil godt undskylde, at jeg har altså mistet 200 subscriber på alle mine YouTube-truck upload. Så jeg beklager, det er altså ikke for at genere jer, jeg gør det, fordi når jeg gerne har de videoer online, og de vil ligge der for altid. Og når jeg engang ikke her, når jeg ikke er her mere i livet, jeg er altså 52 år. Jeg ved ikke, hvor mange år jeg er tilbage at leve. Jeg håber, at jeg bliver over 70, men jeg har røget meget. Jeg har levet meget usundt, så jeg kunne godt have en mulig mærkelig kolonkræft og en mulig mærkelig. Jeg har røget 25 år. Så ja, men laver en på 14-14, og godnat og sov godt, og kort, og...